holde hånd. Så leder op. Nu er vi på tredje. Nej, anden. Nej, det var det også. Det var det, der tredje i gamle dage. Sker det. Så lad være med at holde fast i den. Men jeg kan ikke huske en døjt af det. Det kan jeg heller ikke. Jeg ved, at jeg skal have sprøjtehandsker på, når jeg fylder sprøjtevæske i sprøjten, men det er så det. Nej. Over. Det er værd at sidde der bagud, mand. Så er der, hvor det bliver